Hej alle sammen, i dag skal vi spille noget Arker IO. Here's my iPad. Vi spiller Arker. Fedt, mand. Når jeg glemte at sige Subgees, i dag spiller vi Arker, og det var mega sjovt. Lige før jeg var på førstepladsen. Men så døde jeg en kanis. Og Armin, I skal mand. Jeg hader Armin. FGT. Ja. Kører bare rundt og chiller lidt. Spiller lidt. Det er mega sjovt. Spiller vi lige. Og så kan vi få jump pis. Nå. Det var det for Arker. Det var det for Arker jo i dag. Vi ses alle sammen. See you, jeez.